Alle sammen. Jeg har lige lavet den her tag på engelsk, og så kom jeg til at tænke på, at det måske egentlig var meget rart at lave på dansk også. Både for alle jer, som forstår, hvad jeg siger, når jeg taler dansk, men og i særdeleshed for alle dem, der ikke forstår det, fordi det er måske meget rart at høre på et sprog, man ikke forstår. Det er i hvert fald afslappende for mig. Så jeg tænkte, at den tager vi da lige på dansk også. Og i min engelske video, der drak jeg cola og legede lidt med det her glas. Så det vil jeg da gøre igen også. Jeg håber, at I finder det afslappende og at I kan lide den her video. Jeg er spændt på, om den bliver lige så lang som den engelske. Jeg får drukket noget cola i dag. Min undskyldning er, at det jo er for det er jo for a good cause. Eller noget. Ej, og jeg ved også, at jeg har fået nogle ønsker om at lave flere videoer på dansk. Både fra danskere og fra folk, der ikke forstår dansk. Så det vil jeg gøre. Der er 50 spørgsmål, og jeg synes da bare, at jeg vil gå i gang. Skål. Okay. Spørgsmål nummer 1. Hvad har du på? Jeg har en sort kjole på fra H&M. En kjole, som jeg har haft i årvis. Bare en helt almindelig sort lang kjole. Ikke noget fancy-pansy over det. Og så har jeg nogle smykker på. En ørering. Der er to i hvert. De øverste her, dem har jeg altid i, og så skifter jeg lidt med de nederste. Så har jeg to halskæder på os. En kort og en lang. Den her er også fra H&M i øvrigt. Okay. Har du nogensinde været forelsket? Ja, det har jeg i hvert fald, og det er jeg. Jeg er i et fast og langvarigt forhold med min kæreste gennem mere end 13 år. Så hvis det ikke er at være forelsket, så ved jeg ikke, hvad er. Spørgsmål nummer 3. Har du nogensinde haft et forfærdeligt brud? Altså, hvor det er gået galt, når man har slået op med nogen? Og nej, det har jeg faktisk ikke. Fordi i forhold til, at jeg har været sammen med min kæreste i over 13 år, så er jeg faktisk ikke så gammel. Så jeg har ikke nået at haft nogle rigtige forhold før ham. Da jeg var 14, omkring 15. Der var jeg sammen med en, min første kæreste, hvis man kan kalde det det, fordi vi var kun kærester i 3 måneder. Så syntes han, at det blev for seriøst, og så blev han holde en pause. Og så slog han op, og det synes jeg jo var helt vildt forfærdeligt. Men jeg vil ikke kalde det, et forfærdeligt brud, fordi det var det jo ikke. Altså, der var jo ikke noget. Jeg var jo bare 14 år, teenager og meget følsom. Så sådan for alvor, nej, det har jeg ikke. Spørgsmål nummer 4. Hvor høj er du? Jeg er 1,83 meter.
62. Så jeg er ikke særlig høj. Spørgsmål nummer 5. Hvor meget vejer du? Jeg ved det faktisk ikke engang selv helt præcis. Og hvis jeg gjorde, så ville jeg heller ikke sige det. Nummer 6. Har du nogen tatoveringer? Nej, det har jeg ikke. Om jeg kunne tænke mig at få nogen, det ved jeg ikke helt. Jeg har nogle idéer, hvis jeg skulle få lyst til at få nogle tatoveringer. Men der er langt fra tanke til handling. Og jeg ved ikke, om jeg vil fortryde. Godt klar over, at man kan få fjernet en tatovering, men det skulle vist være meget smertefuldt og mere end det er at få en tatovering. Så indtil videre, så planlægger jeg ikke lige at få en tatovering. Har du nogle piercinger? Altså nej, det har jeg ikke. Jeg har hul i ørerne, som I kan se. Og jeg har haft i næsen også, og herop. Men det er mange år siden, og det er ikke noget, jeg sådan lige satser på at skal have igen. Heller ingen andre piercinger. Det er ikke lige mig. Yndlingsfiktive par. Den var lidt svær på engelsk, fordi jeg var ikke klar over, om det er et fiktivt par, som allerede eksisterer. Altså forstå mig ret, et par fra en film, eller en tv-serie, eller en bog, whatever. Eller om jeg skal vælge to personer, som ikke har noget med hinanden at gøre, og så sætte dem sammen som et par. Og det synes jeg er lidt svært. Så vil den her video blive alt for lang, fordi det kan jeg ikke lige komme i tanke om. Men hvis jeg måtte vælge to par, som allerede eksisterer i den fiktive verden, så vil jeg sige Jack og Rose fra Titanic. Og jeg vil sige Cam og Mitch fra Modern Family. De måtte gerne eksistere i virkeligheden. Favorit tv-serie / show. Den er svær, for der er også nogle stykker. Men jeg er sådan lidt gammeldags, hvad det angår, tror jeg. Fordi jeg kan godt lide Friends, altså Venner. Jeg kan godt lide Sex and the City, Modern Family, Beverly Hills. Første sæsoner. Og så kan jeg også godt lide Star Trek. Især Star Trek The Next Generation. Ja, det er lidt nørdet og lidt gammeldags og sådan noget, men jeg er ligeglad. Og så kan jeg godt lide Vild med Dans. Jeg ved ikke, hvor populært det er at sige, men det kan jeg. Så sådan er det. Så lad os fortsætte med yndlingsband. Og jeg har ikke noget yndlingsband. Jeg har en yndlingssanger, yndlingsentertainer, og det er Robbie Williams. Ham har jeg snakket om før. Men decideret band, det har jeg ikke. Jeg lytter til så meget forskellig musik og så mange forskellige genrer, så noget du savner. Som jeg sagde i den engelske video, så savner jeg at have en ordentlig mikrofon, så jeg kunne lave nogle rigtig gode ASMR videoer. Og jeg vil også gerne have et videokamera. Jeg bruger min telefon. Men
første prioriteten ville nok være at få en mikrofon. Det savner jeg at have. Jeg har aldrig haft det, men jeg savner at have det. Og hvis jeg må sige en person, jeg savner, så er det min far, som jeg mistede i 2003, da han døde. Ham savner jeg hver dag. En favorit sang. Og der har vi den igen. Det er svært at vælge bare én. Og det skifter også meget sådan alt afhængig af, hvad man lige hører. Jeg er typen, som hører en vildt god sang, og så voldhører jeg den om og om igen. Og så er det min yndlingssang lige på det tidspunkt, og så skifter det. Men lad os bare sige en masse Robbie Williams sang. Jeg synes, der er nogle fantastiske budskaber i hans sang, og en helt vildt god humor. Og generelt, så kan jeg godt lide sangen, der får mig i godt humør. Og ja, jeg giver mig lyst til at springe rundt og til mig tosset og danse. Spørgsmål nummer 13. Hvor gammel er du? Jeg er 29. Jeg er født i 1986, og jeg bliver 30 til sommer. Hvilket stjernetegn er du? Jeg er krebs. Jeg har fødselsdag den 13. juli, så jeg er krebs. Okidoki. Spørgsmål nummer 15. Hvad leder du efter i en partner? Og der kunne jeg også bare blive ved og ved og ved. Og faktisk bare beskrive min kæreste. Fordi det er jo ham, jeg leder efter. Eller hvad skal man sige? Han er den, jeg skal være sammen med. Sådan er det. Og vi ville jo ikke have været sammen i 13 år, hvis han ikke var det, jeg ledte efter en partner. Men for bare lige at nævne et par af punkterne, så vil jeg sige humor, intelligens, og så skal han være loyal. Det er nogle gode kombinationer, synes jeg. Favoritcitat. Altså, jeg har jo lidt opdigtet mit eget citat, som jeg bruger på YouTube og de sociale medier og sådan noget. Instagram og Twitter. Og det er jo på engelsk. Og hedder, go out there and spread lots of love and positivity, because we all need it. Altså gå ud, spred en masse kærlighed og positivitet, fordi vi har alle sammen brug for det. Og et andet yndlingscitat er, smil til verden, så smiler den igen. Og det har jeg egentlig stået ved i mange år. Det er en måde, som jeg godt kan lide at møde andre mennesker på. Det er med et smil og med et positivt og åbent sind. Jeg synes, det giver nogle gode forudsætninger for at møde nye venner. Og i det hele taget bare kommunikere godt med andre mennesker. Og så har jeg et favoritcitat fra en sang med Take That, som på engelsk lyder sådan her. Your opinion is irrelevant. I was built to be magnificent. Altså, din mening er irrelevant. Den betyder ikke noget. Jeg blev bygget til at være helt fantastisk fabelagtig. Det er svært at oversætte direkte, fordi hvordan oversætter man magnificent?
Lidt øjeblik. Jeg skulle lige sidde lidt bedre, men nu er jeg tilbage. Sådan lige umiddelbart, når man hører det citat fra den sang, kan man godt tro, at det lyder sådan lidt arrogant, ikke? Sådan lidt selvfed. Altså, din mening er da ligegyldigt, fordi jeg er fantastisk. Men det handler for mig om en af mine største udfordringer. Noget, som jeg stadigvæk kæmper med og har gjort i mange år, og det er min usikkerhed på mig selv. Enormt usikker, og janteloven, den hænger tungt ind over hovedet på mig. Og i mange år var jeg enormt genert og ikke sådan særlig udadvendt. Og jeg havde en veninde, som stort set styrede mit liv i over 4 år. Og det kæmper jeg stadigvæk med den dag i dag. Jeg kæmper med, at det selvfølgelig er okay for mig at udtrykke mine meninger og holdninger. Selvfølgelig på en god måde. Og at det selvfølgelig er okay for mig at tage imod ros og sige tak. Og at det selvfølgelig er okay for mig at udtrykke glæde og begejstring. Fordi alle de ting, synes jeg jo, er mere end okay for andre. Så hvorfor skulle de ikke også være okay for mig? Og det citat, det hjælper mig på vej, fordi det siger til mig, at det er lige meget, hvad alle andre, de tænker. I virkeligheden tænker de måske ikke så meget over tingene, som jeg selv gør. Men uanset hvad, så er du perfekt, som du er. Du er lige præcis sådan, som du skal være. Så tro på dig selv. Det er der ikke noget forkert i. Det er sådan, jeg ser det citat. Vi til nummer 17, favoritskuespiller. Og der er nogle stykker. Da jeg selv er skuespiller og sanger, så ser jeg jo op til flere forskellige personer og finder inspiration hos rigtig mange forskellige. Blandt andet en skuespiller som Jim Carrey, synes jeg jo er helt fantastisk. Han har et komisk talent ud over alle grænser. Og en timing, der slår noget som helst. Alle andre kan. Og så kan jeg godt lide en klassisk skuespiller som Patrick Stewart, som spiller Captain Picard i Star Trek. Han er klassisk uddannet, og det er måske ikke til at se forskel på den, fra den ene til den anden skuespiller, når man ikke er inde i den verden, eller hvad man skal sige. Men jeg ser forskellen, og jeg bruger de aspekter fra hver skuespiller, som jeg kan. Så kan jeg godt lide en skuespiller som Meryl Streep. Jeg elsker Kate Winslet og Leonardo DiCaprio. Af danske skuespillere er jeg vild med Paprika Steen. Jeg er vild med Nikolaj Lie Kaas. Enormt mange, og når man sidder og skal finde på at komme i tanke om, så er man selvfølgelig bare totalt blank. Men der er mange. Så dumme hoved. Totalt blackout. Yndlingsfarve.
hvis vi skal være sådan helt skæren ind til benet-agtige, så er det en lilla, mørke lilla, sådan rigtig dyb mørke lilla. Men i princippet, der er jeg jo bare vild med farver generelt. Og så elsker jeg, altså, jeg er vild med farver, men jeg elsker sort. Især tøj og sådan noget. Så kan jeg godt lide at pifte op med alle mulige farver. Ja. Høj eller lav musik? Og der vil jeg sige høj. Når jeg hører musik, så er det for at blive glad i låget, og det er for at skråle med og have en fest med mig selv. Hvis jeg sådan vil slappe af og høre noget sådan blødere og mere stille og roligt, så lytter jeg jo til ASMR-videoer for eksempel. Så høj musik, det kan jeg bedst lide. Så er vi nået til spørgsmål nummer 20. Hvor går du hen, når du er ked af det? Og jeg tror egentlig bare, at jeg finder min sofa, tager et tæppe over mig og læner mig op af min kæreste. Så det er simpelthen bare det. Hvis han ikke er hjemme eller et eller andet, så ringer jeg til min mor. Nummer 21. Hvor lang tid bruger du i bad? Jeg bruger virkelig ikke ret lang tid. Hvis jeg har god tid, så bruger jeg måske et kvarter. Det er jo ikke meget, tænker jeg. Det er bare, ja, sådan det. Jeg lyder ligesom ham der fra Danish Dynamite. Og sådan er det. Nummer 22. Hvor lang tid tager det for dig at gøre dig klar om morgenen? Se, det er så en helt anden ting, fordi hvis jeg har god tid, og hvis jeg har lyst til det, så kan det tage over en time, fordi jeg godt kan lide at lege med makeup og være kreativ og gå i detaljer og sådan noget. Men det kommer an på humør og på, hvor lang tid jeg har. Fordi det kan også bare tage 10 minutter. Det er ikke altid, jeg gider at gøre en hel masse ud af mig selv. Så det varierer. Har du nogensinde været i en fysisk slåskamp? Nej. Og det kommer jeg heller aldrig til. Forhåbentlig da. Nummer 4. Nummer 24. Turn on. Altså, hvad tænder jeg på? Og hvis det handler om noget seksuelt, så har jeg ikke lyst til at dele det. Men jeg har lige bestemt, at det handler om, hvad man generelt føler sig tiltrukket af hos andre mennesker. Helt platonisk, altså det vil sige på venskabelig basis, ikke? Og jeg synes, en flot egenskab at have er et smil i øjnene, fordi jeg synes, det udstråler noget ægthed, som jeg godt kan lide. Udstråling, ja. Og turn off, men det er jo nærmest bare det stik modsatte. Det er falske personer. Personer, som måske giver udtryk for, at de vil en det bedste. Men så går sladderen bag ryggen, så snart man vender ryggen til. Det kan jeg ikke have. Grunden til, at du startede YouTube, jamen det var jo netop for at lave de her ASMR-videoer, som jeg havde stiftet bekendtskab med et par år inden. Jeg begyndte at lave dem selv. Eller hvad skal man sige, jeg havde stiftet bekendtskab med
begrebet ASMR. For jeg har altid, lige siden jeg kan huske, lavet lyde som det her. For eksempel, bare når jeg sidder og ser fjernsyn eller et eller andet, så synes jeg, det er enormt afslappende at have et eller andet i hånden, man sådan lige kan sidde med. Og jeg har jo oplevet de her populære tingles lige så lang tid tilbage, som jeg kan huske. Og så fandt jeg jo så ud af, at der rent faktisk var noget om det, og det hed ASMR og sådan noget. Og så tænkte jeg, ja, jeg kan faktisk bruge min hobby til at dele med andre og forhåbentlig give folk nogle tingles og få dem til at slappe af og stresse af. Så det var sådan set derfor. Noget du frygter. Jeg frygter rigtig, rigtig meget at miste dem, jeg elsker. Mere end noget andet er jeg bange for at miste dem, jeg elsker. Det sidste, der fik dig til at græde, og den her forfærdelige influenza, jeg lå med for et par uger siden, der havde jeg simpelthen så ondt af mig selv. Jeg havde rendt i pendulfart mellem toilettet og min seng. Og det var bare så hårdt, og det gjorde ondt, og jeg havde ingen kræfter til sidst. Så jeg brød bare sammen. Grædende, jeg kan ikke mere. Lidt ynkeligt. Men ja, sådan var det altså. Den sidste gang, du sagde, du elskede nogen, det gjorde jeg for lidt siden i telefonen, da jeg snakkede med min mor, fordi hun sendte mig en pakke, som jeg fik i dag med noget tøj, hun havde købt, og nogle billeder og sådan noget, jeg skulle have. Der sagde jeg til hende, jeg elskede hende. Hvad er betydningen af et YouTube-navn? Altså, det er jo Sugar and Spice ASMR. Og ASMR, det siger jo nærmest sig selv. Det er jo fordi, jeg laver ASMR-videoer. Sugar and Spice er egentlig for ligesom at afbillede mig selv i min kanal og i mine videoer på den måde, at altså for det første, så er jeg jo som sagt skuespiller, så jeg kan godt lide at udtrykke mig i mange forskellige retninger på flere forskellige måder, og så tror jeg bare, at jeg er en sammensætning af klodsethed og at være barnlig, fjollet, nørdet, sjov, whatever, sød forhåbentlig. Men jeg kan jo også være alvorlig og ansvarsfuld og være voksen. Ja. Og det vil jeg gerne have, at det også kommer til udtryk i mine videoer. Jeg kan godt lide at lave noget, der er lidt useriøst og måske lidt fjollet, og lave noget, der er mere seriøst og klassisk ASMR. Sugar and Spice. Så derfor. Okay. Den sidste bog, du har læst, det var Stormfulde Højder, hedder den på dansk. Og hvilken bog læser du for tiden? Jeg læser faktisk ingen bog lige for tiden. Det må jeg hellere komme i gang med. Lidt natlæsning, det kan jeg godt lide. Den sidste tv-serie, du så, det var Beverly Hills, fordi det kører der genudsendelser af på Zulu lige i øjeblik. Hvem var den sidste person, du talte til?
det var min mor i telefonen, som sagt. Forhold til den person, du skrev med sidst. Jeg skrev med min niece. Hun sendte mig et billede fra en avis, som hvor jeg er med, hvor der er en artikel, jeg er med i. Det er omkring, at rollebesætningen på den musical, som jeg skal være med i, den er på plads, og jeg har fået den kvindelige hovedrolle, så derfor var der et billede af mig og en beskrivelse af personerne og sådan noget, rollerne og så videre. Så jeg skulle lige sikre mig, at der var nok plads på telefonen, så jeg pausede lige. Men nu er jeg tilbage, og nået til spørgsmål nummer 36. Yndlingsmad. Ej, prøv lige at vente lidt. Har jeg sagt det? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Det er svært at huske, når man lige har lavet den samme video bare på engelsk. Yndlingsmad. Jeg kan virkelig godt lide god gammeldags dansk mad, som boller i karry og frikadeller og sådan noget. Og så kan jeg godt lide mexikansk. Og jeg kan godt lide ungarsk. Og græsk mad, og så er jeg helt vild med burger. Især gourmet-burger, som man får inde på en eller anden café eller restaurant. Ej, det er så godt. 37. Et sted, du gerne vil besøge. Jeg vil rigtig gerne besøge Ungarn. Og grunden til det er, at jeg er halv ungar. Min far, han var ungar. Og jeg har aldrig været der i Ungarn, og jeg vil så gerne på opdagelse i min fars land møde nogle familiemedlemmer og lære at snakke sproget. Jeg kan en lille smule, men ikke ret meget. Og så vil jeg rigtig, rigtig gerne besøge USA. Florida specielt. Jeg kunne godt tænke mig at se palmer og hvide strande og alt sådan noget. Ja. Hvor var det sidste sted, du har været? Altså, jeg gætter på, at det ikke tæller med, hvor jeg sidst har været i mit hjem. Altså hvilket rum. Så det sidste sted jeg var, det var da jeg var ude at shoppe med min gode veninde i et stort shoppingcenter. Spørgsmål nummer 39. Har du et crush? Altså gælder det at sige, at man har et crush på sin kæreste, fordi, altså, når man har et fast forhold, og man er forelsket, og man elsker den person, så er det vel ikke som sådan et crush, er det det? Et crush, det må vel mere være sådan lidt i hemmelighed. Så hvis vi går ud fra, at det er det, så nej. Nummer 40. Hvornår var sidste gang, du kyssede nogen? Det var lige inden jeg lavede de her videoer. Der gav jeg lige min lille hund et lille kys oven på hovedet. Og så kyssede jeg også min kæreste, da han tog afsted på arbejde i morges. Sidste gang, nogen fornærmede dig. Jamen, jeg oplever heldigvis ikke
sådan for alvor, at der er nogen, der fornærmer mig. Men, altså I ved, i det virkelige liv, men på YouTube, der var en, der skrev for et par uger siden, på engelsk, at en eller anden tapping video, jeg havde lavet, var vildt dårlig, og lyden var mega dårlig, og alt for lav, man kunne ikke høre noget, så jeg skulle bare fucking begå selvmord, dum killing, noget i den dur. Det kan man da godt tage som en fornærmelse, kan man ikke? Men for at være helt ærlig, så er det noget, der ryger lige ind af det ene øre og ud af det andet. Kommentarer, der er så ekstreme som den, kan jeg umuligt tage seriøst. Ja, så sådan nogle kommentarer. Godt nok er de fornærmende, men jeg tager dem ikke til mig. Det skal man ikke gøre. Det synes jeg absolut ikke. Nummer 42. Din favorit slik smag. Det må næsten være chokolade. Jeg elsker chokolade. Helt almindelig mælkechokolade er perfekt i mine øjne. Og chokoladeis især. Åh, det er godt. Det kan vi godt lide. I kan måske høre min hund i baggrunden. Bare lige til info. Det var min hund. Hvilket instrument kan du spille? Desværre kan jeg ikke spille nogen instrumenter. Jeg vil ønske, jeg kunne klaver eller guitar især, så jeg kunne akkompagnere mig selv, når jeg synger. Jeg synger, og det er det, jeg kan. Den sidste sport, du har gået til. Så jeg gik meget kort overgang til håndbold som barn, og så fandt jeg ud af, at det der med sport, det er ikke mig overhovedet. Det interesserer mig ikke, og jeg ser heller ikke sport i tv eller noget som helst. Så ja. Sidste sang, du sang. Det er simpelthen så svært at huske, fordi jeg synger konstant. I hvert fald, når jeg er alene hjemme, så går jeg og synger hele tiden. Og det er bare alt muligt forskelligt. Det, ja, har ikke noget med noget at gøre, så det kan jeg faktisk ikke huske. Desværre. Nummer 47. Favorit score-replik, og jeg har ingen favorit score-replik, for jeg synes, de er så åndssvage. Det må jeg sige. Altså, og jeg tænker lidt på, om nogen i virkeligheden tager sådan nogle score-replikker seriøst, eller om de også bare synes, de er lidt sjove og lidt åndssvage. Sådan lidt. Jeg har i hvert fald ikke nogen. Har du nogensinde brugt den score replik? Nej, jeg har aldrig brugt de der klassiske score replikker. Så har vi to spørgsmål tilbage. Sidste gang, du har hængt ud sammen med nogen. Altså nu bor jeg jo med min kæreste, så vi hænger jo ud sammen hver dag. Men ellers så var det jo sammen med min veninde, da vi var ude at shoppe. Allersidste spørgsmål. Hvem skal ellers lave dette tag? Det synes jeg, du skal. Alle, som har lyst, synes jeg bare skal give sig i kast med de her spørgsmål. Om det er i kommentarfeltet, eller
hvis du har en kanal selv, så synes jeg da bare, du skal gå i gang. Du bestemmer selvfølgelig selv, om den skal være på dansk, eller på engelsk, eller hvilket sprog du nu taler. Husk at sige, at jeg taggede dig. Så det vil egentlig, det vil det. Jeg håber, at I kunne lide den her video, og at I vil kigge forbi en anden gang. Husk at like og subscribe. Og så ses vi derude, om det er her på YouTube, om det er på Twitter, eller på Instagram, eller Smule. Den der sang-app. I kan finde min brornavn nede i the description box. Tak fordi I kiggede med, og pas godt på jer selv og hinanden, okay?